Har du en virksomhed, der fremstiller fødevarer, for eksempel et bageri eller et chokoladeværksted, så se med her, når vi præsenterer programmet Food Info. Dit effektive værktøj til at navigere igennem fødevaremyndighedernes komplekse krav og samtidig optimere din forretning. Food Info arbejder ud fra dine opskrifter samt en omfattende ingrediensdatabase og forvandler det til lovpligtige mærkningsinformationer som ingredienslister, allergener, næringsindhold osv. Det kan blandt andet bruges til at lave etiketterne til varerne, men Food Info kan meget mere end det. Med en tablet bag disken kan butikspersonalet hurtigt og professionelt finde produktoplysninger frem til kunderne, krydret med billeder og beskrivelser. Kunderne kan også få adgang til informationer via en intuitiv kundeskærm i butikken. Her kan de nemt navigere gennem produkterne og for eksempel undgå bestemte allergener. De kan endda få samme oplevelse fra deres egen telefon ved at scanne en QR-kode. Forestil dig et bageri uden regnefejl og fedtet ark. Med en skærm i bageriet kan alle hurtigt finde og skalere opskrifter til dagens produktion. Med mulighed for at tilføje billeder og videoer. Det kan for eksempel gøre lærlinge og nye medarbejdere mere selvkørende. Du kan benytte kalkulationsmodulet til at undersøge økonomien i de enkelte produkter. Hvordan bidrager de enkelte ingredienser til den samlede kostpris? Hvad med arbejdstid og emballage? Hvad hvis man har forskellige salgspriser til for eksempel en gros og i butikken? Du kan også lave komplet produktionsplanlægning ud fra tal lagt ind for de enkelte produkter på de enkelte dage. Også dage, der afviger fra det normale. Det kan endda kombineres med et bestillingssystem, så kundernes bestilling bliver håndteret automatisk og kommer med i produktionsplanlægningen. Inklusive faste ordre fra faste kunder. Og der er meget mere. For eksempel integration med kasseterminal, automatisk oversættelse af etiketter, håndtering af stregkoder, print af skilte og datablade, og ikke mindst automatisk backup af alle dine opskrifter. Uanset hvordan din virksomhed er struktureret, kan Food Info optimere din tid og arbejdsbyrde. Med vores løsninger vil dine kunder opleve en professionel betjening, føle sig trygge og få en førsteklasses købsoplevelse. Dette er Food Info, dit redskab til succesfuld fødevarehåndtering.